catching up. I'm on the way. Just can't take the thoughts of you miles away. Sofie, nej. Din dejlige menneske, hele Danmark kommer til at savne dig, for du har om nogen X-Factor! Smukke Linde, du er et menneske, som tør at gøre, og jeg er så lykkelig for at have haft to vidunderlige år sammen med dig på X-Factor. Kys! Sofie, din dejlige tøs, hvor har det været skønt at lære dig at kende, og har det været dejligt at arbejde med dig. Nu vil jeg bare ønske dig held og lykke med alt, hvad du måtte foretage dig med din skønne familie, mand og børn. Tak. Det var en kæmpe stor fornøjelse at få lov til at arbejde sammen med dig. Jeg synes, du er den sejeste i hele verden, og jeg glæder mig til at se, hvad du gør herfra. Dyb respekt. Vi ses. Jeg vil gerne sige tak for de år, jeg har lavet X-Factor sammen med dig. Du har altid været en ryggrad for alle, når bølgerne har gået højt. Du er forbilledelig stærk, og dem, der får glæde af dig nu, de er heldige. Jeg vil bare sige tusind tak for de sæsoner, jeg fik med dig i X-Factor. Jeg håber, hvad end du skal ud og lave nu, at det bliver mindst lige så godt som det, du har lavet her. Alt held og lykke. Vi ses. Vi elsker dig, mor! Vi kan bare sige, at vi synes, du er verdens sejeste. Det er så meget.